afsonen nok, undskyld. Vi skal i gang med Rainbow Last Blood. Ny trailer hedder den. New trailer. Trailer. Og jeg synes, vi skulle gå i gang inden, at den her bliver for lang, for så folk gider ikke se, når den her er kommet lige nu færdig. Og så lad os gå i gang her. Og se. You're dealing with an expert. With guns. With knives. With his bare hands. Rambo was the best. I finally came home. Uncle Dad! To defend the only family I've ever known. You must really want this girl. All she's got is me. She's coming home. You started this. I'll end it. I'm gonna tear you apart. This is what it feels like. Woohoo! Hold da ferie, det var et hard barsk trailer det her, og det må jeg sige. Det glæder mig til, og jeg håber, når de udgiver den på Blu-ray, man får det i en fed Blu-ray disk af collection. Men jeg gider ikke købe det hver enkelte. Og nogle gange man får det på Blu-ray, så kan man kun få den der lige kommer, og jeg vil gerne have de andre, så skal man ud på nettet og finde det. Ja. Men jeg synes det var en fed trailer at se Sylvester Stallone vende tilbage, og der sker noget, og det siger det last blood, men jeg har læst, at Sylvester vil blive ved med at lave Rambo, så længe filmen får et god kritik og god anmeldelse, og de tjener godt med den film, så laver han måske flere af dem. Ja. Både Arnold Schwarzenegger og Sylvester Stallone og John Van Damme er jo nogle af de mest ikoniske filmlegender, vi kender til, eller jeg gør i hvert fald. De står jo snart af. De kan jo ikke blive ved. Men de kan jo tage deres legacy videre til en anden højde. Den dag jeg finder ud af, at de går står af, og alle der, der vil mit hjerte knuse. Jeg tør ikke engang at tænke på det. Men god trailer. Nu skal vi ikke videre med det, og jeg vil smutte videre. Jeg har fået en lille hvad fanden har jeg fået en kommentar? Nå, tak. Så jeg skal også i gang med noget, der hedder, ej, det ved jeg godt, en Joker-film. Jeg skal lave reaction til en Joker-film, kan jeg se. Så de er allerede hyped jer derude, der elsker at se reactions på mine reactions. Vi ses alle sammen. I will tear you apart. Du.